fordi jeg gad ikke at have nu optager. Eller så YouTube. Jeg kommer tilbage. Undskyld, fordi et af mine venner, de ringede til mig. Okay. Så kan du også ind i minigames, eller også et VIP-rum, som ja. Jeg skal gå til næste ting. Survival, det er så det her. Der er der VIP-rum, så inde i VIP-rummet kan du få et kit, hvor du får 64 cobblestone, og en diamond svær, og fuld diamond armor, og 64 bøffer, og en diamond pickaxe, og 64 træ. Plus du får double jump, og prøv at vise det, Fabi. Kan du ikke komme op på hullet? Det er sådan en double jump, så man kan flygte meget mere nemmere. Nu siger vi, at du er ved at dø, så vil du prøve at hoppe i træet her, Fabi. Nu ser vi, der kommer en creeper eller nogle syge monster. Der kommer faktisk en creeper. Nu skal du flygte, Fabi. Ej, det gør ikke det der. Jeg synes, du lige at komme væk, inden den springer. Nu kommer vi træet, Fabi. Prøv at hoppe i træet. Det er sådan meget mere double jump form på slags. Ja. Men indtil videre er der ikke så meget på serveren, på grund af, at den har kun 5 GB RAM. Ja. Som sagt, hvis serveren lægger os lidt lige nu, tror jeg vist. Jeg ved faktisk ikke, om vi skal slette det double jump der, fordi det lægger det ikke lidt ved det. Det ved jeg ikke. Altså, når du gør det, lægger du så? Nej. Okay, men jeg synes, jeg kan ikke rigtig skrive noget i chatten, så jeg tror det er derfor, det lægger. Men yes. Men jeg skal også sende nogle plugins, fordi der er andet, der lægger, kan jeg se. Så I kan nok se, hvis du gerne vil støtte serveren, så der kommer flere gigabyte RAM på, eller gram, så må du mange gange købe VIP, fordi det støtter jo. Plus, at så laver jeg flere ting, hvis vi får... Så laver jeg flere videoer af det. Og ja, vi bygger mere på serveren. Ja. De kommende ting på serveren, det er kreativ, det er Skyblock, og det er RPG. Kreativ, det er sådan almindelig, og i en kreativ verden, der er vigtigt for en fordel, den det kan få 3 plots, og de vil vist også få Wallnet, regner vi med. Inde i Skyblock får de et kit, og sådan, ja, der vil være alle mulige ting, du kan købe inde i Skyblock. RPG, det er sådan, hvor du kæmper monster til 11 til 11. Og sådan... Og så har han... Fordi skal vi ikke vise din kit? Ja, det kan vi lave en anden video. Okay. Det gør vi den næste. Okay. Og så den sidste ting. Sige det? Man skal sige en ting. Og så vil der også komme noget andet, der hedder Womb to Womb. Det er sådan noget, hvor at, du er i et rum. Du står i et dirt rum, og så skal du kæmpe mod... det kan være noobs monster, og så med flere rum, der kommer ind, hvis sværere bliver det, og med flere traps bliver det, ikke? Ja. Så det er sådan, og der får vi også en fordel derinde. Vi laver mange sådan ting af det. Yes. Jeg tror faktisk, vi regner med, at minigames, det fjerner vi, og så putter vi room to room. Det sætter vi på, fordi at minigames, det skal bruge lidt flere gigabyte RAM, og det har vi ikke lige nu. Jeg har kun 5 som sagt, så... Yes. Men hvis jeg bruger flere gigabyte RAM på, så sætter minigames på igen, så... Det er derfor, der står coming soon to minigames, fordi... Yeah. Men hvis flere der kan være mere om... Nyt kommer der. Ja. Fordi man skal jo bruge med flere ting, vi skal lave med mere RAM. Men det er nok også derfor, der er mange, der tænker, vi har jo ikke en skid på serveren. Hardcore survival, det fylder ret meget, og så har vi kit, det eneste, vi kan lave lige nu, det er kit BP. Og så kommer det der room to room, det kommer snart, det lover, det vil komme. Og så kit BP, og så det er de 3 ting.
Så ja. Nå, men ja. Så siger det er episode 2. Ja. Fabian han fik et hus. But it. Men altså, jeg kan lige sige en ting. Man er meget sikker, når man er kommet under. Når man har bygget til et hus. Ja, Og det vil jeg vælge at gøre ned i sådan nogle grotter, eller hvad I nu finder. Men jeg kan lige sige en ting. Der er snart kommet sådan en opdatering til det her, hvor vi laver et nyt mob, der hedder mining, eller villager miner. Det er sådan en form for slags mob. Det er sådan en lille goblin, det er sådan en lille monster, kan man kalde det. Der er under cave, der er under caven, ikke? Og så, hvis du siger, du får et diamond, ikke? Ja. Og hvis den der villager, form for slags ting, er tæt på dig, og han kan sådan se, at du gør med hack diamond, så vil den komme hurtigt og tage din diamond. Fuck, hun er... Jamen, det er sådan en tyv, kan man kalde det. Så du skal bare skynde dig at nakke ham. Ja. Han er pisse, Sjørne. Og han kan også vinde på at slå dig. Han har en ironhack i hånden, kan jeg sige. Og så har han sådan en guldhjelm på. Det gør ikke så særlig ondt. Men han render så rundt og hakker i iron og alt muligt. Han stjæler bare den over, kan man kalde det. Ja. Så, yes. Hvem ses? Ja, vi næste episode, der vil vi optage med Kid PvP'eren. Så vi ses YouTube næste.